Er det nu, vi skal købe aktier i XPeng eller NIO eller nogle af de andre kinesiske Elbis virksomheder? Følg med her, og lad os se lidt på det. Goddag, mit navn er Peter Søndergaard her ved Realer Trading Danmark, og det her er den ugentlige aktieanalyse, hvor jeg her om lørdagen ser på de amerikanske, og i det tilfælde også kinesiske aktier. Jeg kigger på aktier med den tekniske analyse, skæver overhovedet ikke til den fundamentale. Jeg kigger efter swing trades, hvor vi er inde i aktien i dage, uger og nogle måneder. Ud igen, videre til næste. Og intet af det, jeg siger til dig her, er anbefalinger til køb og salg af noget som helst. Det er bare mig, der kigger på de aktier, som du har bedt mig om. Husk du på, at vi har stadigvæk åben for tilmelding til vores gratis begynderkursus i teknisk analyse og swing trading. Gå over på realinetrading.dk lige der midt på forsiden. Der skal du bare trykke tilmeld, og så får du en mail med et Zoom-link, så du her tirsdag den 5. kan få din første lektion, og derefter de to næstfølgende tirsdag, halvanden time i hyggelig selskab, hvor vi kigger på teknisk analyse og swing trading. What's not to like? Kom nu meget over, ligesom alle de andre. Okay, lad os tage brillerne på, hop ned i hjørnet, tryk like og subscribe, mens jeg gør det, og så kigger vi lidt på det der marked, som har været lidt spændende den her uge. Sådan der. Okay, vi har S&P ETF'en SPY, som altid, foran hovedet på os her. Jeg bruger jo SPY som måleredskab for, hvordan det egentlig går i USA på det amerikanske marked. Og jeg synes, vi skal gå ud her og starte på en uges visning, for lige at danne et indtryk, og så kan vi kan lige grimme eller slette alle de her ansigter her, så vi lige kan kigge på aktierne uden lidt analyse over først. Så hvis vi zoomer lidt ud, så kan vi jo se, at vi har haft en rigtig, rigtig fin, kraftig tur op her siden marts i år, hvor der virkelig har været smæk på, hvis vi faktisk går hele vejen tilbage og sige, jamen det startede den 10. oktober sidste år, så lavede den et S-købsop, men den store run-up, det startede i marts, hvor vi bare stille og roligt vokset eller kravlet op, passerede den her rimelig kraftige resistance, vi havde overhovedet der, og så skød vi bare op. Når vi har så kraftig en opgang, så er det helt naturligt, at vi retester tilbage og lige for at trække vejret. Så det er det, vi ser lige nu. Vi har haft 3 uger med afsælgning, og så har vi det, som i tekniske analyse kalder en inside day candle her på den her uge, hvor aktien ikke har været under kursen for sidste uge, heller ikke været over kursen for sidste uge. Det jeg tænker lige nu er, at vi ligger i en zone, hvor vi har ligget før og kørt lidt rundt, og vi garanteret også ligge her før herovre, hvis du kigger til venstre, det er fuldstændig korrekt. Jeg synes for det første, at det er et trist sted at swing trade. Fordi når der er det her chop, så bliver vi hurtigere stoppet ud over swing trades, og det er træls. Det er ulempen med swing trading. Man skal identificere de her chop-perioder, så skal man have hands off. Så det, jeg tænker lige nu, hvis vi kommer alle vores tegninger på en gang til. Vi havde en resistance linje, der gik ned her, en trend linje, der gik ned her, og den er vi lukket under stadigvæk. Og det var det, jeg sagde i onsdags. Lukker vi kraftigt over den i den her uge, fordi det så sådan ud i onsdags, så skal vi nok bare op, og som den her emoji ligesom indikerer, op og lave penge, det bliver super duper og alt muligt andet, over 443 linje, og så opad. Det er stadigvæk en mulighed. Jeg kigger på 4,43, men jeg kigger også på toppen af sidste uges lys, altså 4,44 her. Lukker vi over dem, jamen så er jeg rimelig bullish på markedet igen. Derimod lukker vi under sidste uges lys, og det er jo det, der ser mest sandsynligt ud lige nu, altså under 4,36, så skal vi nok i mine øjne ned til 4,31-niveauet, måske længere ned. Og der kan du se, at jeg tegner sådan en kasse her, for det er, når vi sætter vores volumeprofil på i det område, hvor jeg tænker, der skal vi lige have en vage eller to nedunder, og så bør vi vende der. Gør vi ikke det, ja, så har vi den næste zone hernede i omkring 25, og ellers så kan vi faktisk godt komme hele vejen hernede til en 415 stykker, før vi skal vende. Og det er derfor, jeg satte en lille kranje på, at så begynder vi at se lidt større tab på vores konti derude. Så have det i mente derude, når du swing trader. Jeg har risk off i øjeblikket, er lidt mere picky på de handler, lidt mere forsigtig på de handler, jeg er i. Jeg er blevet stoppet ud af lidt for meget den her uge, og tabt lidt for mange penge, og det er jeg træt af. Men det er sådan, er, når man handler på den her måde. Til gengæld, så har jeg haft nogle helt fantastiske uger på vej op af her, hvor jeg har lavet
det om ugen, som jeg faktisk tidligere har lavet om måneden. Så det opvejer det hele en lille smule. Okay. På en dagsbasis, så er det jo lidt interessant at se her det amerikanske marked, hvor vi jo faktisk, som jeg sagde onsdags her, hold nu fast, mand, hvor er vi bullish, vi havde, onsdag, det må jeg så være, jo, det var der, vi havde fredag en godt grønt lys, og så ellers en god tur op her, i starten af ugen, og tænkte, hold nu fast, mand, er vi ude af den af frygtzonen, skal vi bare videre opad, jeg sagde det samme med 443, da vi lukkede på 443-ish, så havde vi regnskab fra Nvidia, og så gappede vi jo mega op på langt de fleste, Nvidia var op 8%, og så solgte vi bare hele dagen. Kæmpe afsætning i torsdags. Der var mega meget frygt på, hvad der skulle ske i forhold til Jerome Powell, som er direktøren for Nationalbanken i USA. De har jo samlet deres eksperter ude i Jackson Hole, hyggeligt sted ude i Wyoming, det er sådan et skisportsted, for at drøfte amerikansk økonomi. Og han talte lidt i går eftermiddag, og det rettede lidt på det hele, så vi endte med det her, den her, ja, hammer er det vel egentlig, et insight day candle også her. Men igen, vi er i en zone, hvor vi har ligget længe, og vi har faktisk ligget og holdt lidt i hånd med det her sted nogle dage efterhånden her omkring lige underkanten af 440. Så jeg tænker lidt, lidt afhængig af, hvad der kommer til at ske her de næste par dage, Så er jeg lidt ekstra forsigtig. Igen, den her trendlinje holder jeg stadigvæk øje med. Begynder vi at lukke over den, kommer flere lyser over den, så begynder jeg at slappe lidt mere af, så ser vi. Og så skal vi altså over 443-linjen og 444, det vil vi blive enige om lige før, altså toppen af det lys her, før vi sådan helt kan slappe af og sige, okay, så skal vi nok opad herfra. Men ellers, så tror jeg personligt, at der er større sandsynlighed for, at vi skal ned og stikke en væge ned i suppen hernede omkring 430-ish. Så det er min take på det. Jeg er lidt mere forsigtig, lidt mere bearish i øjeblikket. Okay, Google. Hold nu kæft. QQQ, det går rigtig godt. Jeg vender op og ned på alting i dag. Vi har en dobbelt top. Vi sælger af. Vi var faktisk over den her trendline allerede fra i tirsdags. Ja, det passer ikke, den lukkede under, men onsdag var vi i hvert fald over. Og så solgte vi af. Og vi er lige præcis over her. Så det ser lidt mere positivt ud på teknologiaktien. Vi har en stærk support i 3,57, og den skal vi altså gerne lukke over. Gør vi ikke det, så er der ikke meget, der holder teknologimarkedet oppe, før vi kommer ned til 350, som er 100 MA, og 347-48-agtigt, som er den support, vi bygger på bundene herover til venstre. Spændende tider. Det tyske marked ser lidt kedelig ud, har solgt af igen, også kæmpe rødt lys i torsdags, og ikke en markant opkøb i fredags. Det ser faktisk lidt mere bearish ud end det amerikanske marked. Puha. Så vi kan nok godt komme ned i 15.509-linjen, som er den næste supportlinje, vi har tegnet her. Det bliver spændende at følge. OMXC25 ser heller ikke særlig opmuntrende ud. Den laver lower highs. Vi har en her, vi har en her. Det er et bearish tegn, det er ikke godt. Vi er over vores 1760 linje, eller 59 linje, som vi har her, men ikke markant meget. Begynder vi at lave lower lows også, så kan det godt blive et træls efterår, vi kommer ind i. Lad os se. Der er meget frygt derude for recession og alle de her ting en gang til, efter Jerome Powell han tog derud. Og hans tale i går var der heller ikke rosenrød, og nu skal det bare opad. Det sjove er, at aktiemarkedet de reagerer ofte i øjeblikket meget voldsomt på de her taler, enten op eller ned. Og så går der nogle dage, og så er det som om, de glemmer, at der egentlig hedder Jerome Powell, og så er der egentlig gang i markedet igen af den ene eller den anden vej. Der har været lidt mere frygt her sidst på uger, end der har været resten af året, hvor vi jo også har hørt de her recessionstrummer igen og igen og igen, og højere renter det ene med det andet. Så lad os nu se, hvad der sker. Jeg har fem aktier, det er fem aktier, som du har bedt mig om, blandt andet de her kinesiske elbilsaktier, og så lidt forskelligt også. Vi starter med MNST, eller Monster Beverage Corporation. Er du soldat i et vildt sted i Danmark, så er du højst sandsynlig storforbruger af det her produkt, eller skoleelev.
Jeg har det lidt stramt med det, fordi det her, det, det, er ikke, det er ikke det bedste at hælde i vores unge mennesker derude, men, men de er jo vokset nok langt de fleste af dem til selv at styre det der. Så det. Vi kan se, at forbruget i hvert fald i Danmark er mega højt, og, og det går egentlig også meget godt for aktien. Vi er en bull trend, det her det er en ugesvisning, så den kravler stille og roligt opad. Jeg havde lige dyk her i 2022 omkring marts stykker, ellers så, så er den kravlet opad igen. Vi ligger nu i det, som jeg umiddelbart vil klassificere som et, et flag pattern. Så ser sådan her ud. Det er, det er en periode, hvor bulls og bears de ligger og skændes lidt om, hvad skal vi egentlig, hvor skal vi hen nu. Det er der også klassificeret ved, at vi har ofte lidt lavere volumen, og det, det har vi, men ikke sådan entydigt nedadgående sliske, som, som jeg har set andre gange. Så måden, jeg vil gribe den her an på, var, vi er i all-time high. Jeg hader handle aktier i all-time high, fordi vi skal ofte slås en del for at komme igennem den linje. Men ikke desto mindre, måden hvorpå jeg ville handle monster, hvis jeg skulle få dækket mit ikke eksisterende monsterforbrug med monsteraktien, ville være sådan her. Lad os lige zoome ned, så vi kan se, hvad fint det er, jeg gør. Det er, altså det der sker, men når vi har de her continuation patterns, som vi kalder, du kan finde en blog over på vores hjemmeside faktisk, hvor jeg beskriver dem, ret godt, eller vores fortsætterkursus, kan du også se nogle videoer om den. Det, der typisk sker, er, at når vi har samlet kræfter her længe nok, så bryder aktien ud i en retning. Og typisk er det i den, retning, i den trendretning, vi er i. Og trenden den er bullish, så typisk vil det være opad. Men fordi at, fordi at der er lidt usikkerhed, men stor kraft, når vi kommer ud, så tager vi det som en breakout handel. Det vil sige, at vi lægger vores købsorder som en stop limit handel. Det vil sige, at den skal aktien skal op og aktivere stoppet, før at limit orderen den bliver aktiveret. Og så køber vi, når den kommer herop til, og så tager vi turen op. Der er selvfølgelig altid risiko for, at vi lige kan blive wicked ind, at den sætter en væge over, aktiverer vores købsorder, og så lukker den under. Men, men sådan må det være. Så det er sådan, jeg tænker her på Monster Beverages. Lad os få den op, vise os, nu skal vi have sådan en tur mere opad, og så tager den op. Vores stop-loss ligger vi under det laveste lys hernede i 65, så vores stop-loss ligger i 54,39. Sådan vil jeg gribe Monster Beverages an. Næste, vi kigger på, det er Elastic NV. Det er noget packaged software ifølge TradingView her. Jeg kender den ikke selv. Hvis vi zoomer ud, vi er på en ugesvisning, og det var vi også med Monster her, ikke også? Det er ikke en aktie, jeg kan finde på at investere i. Trenden, den er bearish. Vi er under alle moving averages på en ugesvisning. Hvis vi går ind på en daglig, så er vi omkring vores moving average. 100 er over os, og den eneste, der er rent faktisk, vi ligger på 200, så vi er faktisk stort set under det hele. Det er ikke et godt tegn. Der er ikke rigtig noget, der siger til mig, Peter, den her aktie, den skal til månen, det er pissegodt, det er puha, den bliver god. Tværtimod, så er det lidt mere, jeg ville holde mine fedtede fingre fra den her, finde noget andet. Altså Monster, den var langt mere interessant et eller andet sted. Den var nemlig en bull trend. Det her, det er en ligeudgående trend. Handler du optioner, og jeg ved ikke, om der er optioner på Elastic NV her, så kunne man lave forskellige credit spread løsninger, hvor man handlede et spread på hver side. Men uanset hvad, så har vi jo regnskab her på mandag, det vil sige, at vi skal ikke gøre noget som helst før efter regnskabet. Ved sidste regnskab her, det var et godt regnskab, der, lad os lige se, bum bum bum, amerikanerne de har regnet, de offentliggør deres regnskab om aftenen efter markedet lukker, så der er en masse forventninger til regnskabet op, og så, så begynder så at sælge af bagefter. Og her har vi også et gap op og instant sell-off. Og må ikke også, det er sådan noget, der vil ske her. Den her gang, vi gapper op, og så sælger vi af med det samme. Jeg vil ikke røre den her hen over regnskabet. Jeg holder generelt aldrig min aktie hen over regnskabet, det bliver man straffet for. Så har vi XPeng, eller XPEV, som er deres ticker symbol. De laver kinesiske elbiler, og vi har vist nogle af dem rundt i Danmark. Det her, det er en handel, jeg satte op for noget tid siden, og den blev vi skip på, og hvis ikke andet, så havde vi taget vores to af profit, og så lav.
Den har haft en god tur op, blev åbenbart hypet helt vildt. Det er det her, vi kalder en parabolisk eller parabolic bevægelse op, når vi får de her meget, meget stejle stigninger. Så er det sikkert som ammen i svømmehallen, at aktien den vil sælge af typisk 50%, som den gjorde her igen. Så hvis du gerne vil vide, hvad Peter, hvordan forestiller du dig, den her, den kommer til at se ud, så gå ud og kig på AMC eller GameStop eller den danske, Green Hydrogen Systems, som fuldstændig ser mainstream ud. Kraftig vækst, mega højt op, og så er den solgt af. Og det, som jeg tænker, der vil komme til at ske her den næste tid, er, at den vil komme til stille, roligt og se sådan der ud. Det skal være mit gæt på baggrund af det, som jeg plejer at se aktierne gøre, når nu vi har sådan en tur op der. Det her, det er en eller anden hype, en eller anden nyhed, så har folk taget profitten, og så er den solgt af, og så ligger den der. Den her, den var super, og jeg har handlet den rigtig meget tidligere tilbage. Nu skal vi lige have min computer til at markere ret her. Tilbage i 2020. Det går da rigtig godt, det her. Jeg ved sgu lige, hvad der sker. Den vil ikke vise mig, det må så være tilbage i 21. Der handlede vi den rigtig meget af her. Op, vi er på en ugesvisning, så der var nogle gode penge at hente, og jeg har også handlet den tidligere op. Men lige nu, der er den altså ikke, der er det ikke det, der råber, køb mig dog. Tværtimod. Så den vil jeg nok være særlig forsigtig med. Så har vi NIO, som også er en anden kinesisk elbil. Hvorvidt der kører folk eller biler af dem rundt i Danmark, det ved jeg faktisk ikke. Det gør der nok. Det vi kan sige om NIO er, at vi i mindste over 100 og 200 med endelig, men den har altså også solgt mega meget. Igen en aktie, som jeg har handlet rigtig meget tilbage i 2020. Der var den rigtig fin at handle, der tjente vi gode penge på den. Og så har den faktisk overhovedet ikke været spor interessant lige siden. Og er det faktisk stadig. Den tog også samme tur op, som Xpeng gjorde, og har solgt lige så meget af. Så det her, det var en eller anden hype, kinesisk nyheds, et eller andet, jeg ved ikke, hvad det var. Og det er så overstået nu. Så er det en god investering? Ikke i mine øjne. Jamen Peter, på lang sigt, og du må kunne forstå, at de udvikler elbiler og fremtiden. Ja, det kan godt være. Nu ser jeg på dem her, ud fra det, jeg ser lige her. Teknisk analyse, overhovedet den fundamentale. Og teknisk siger, vi ligger i en ligeudgående accumulation fase. Og det kan godt være, at man kan samle en enkelt aktie op i ny NA en om måneden, hvis man gider. Og så får man godt nok også lov til at betale for sin aktie med kursomregning og kortage og alt muligt andet. Men så har du de der særlige håbefulde lange briller på. Sådan kan man sagtens handle. Sådan handler jeg bare. Jeg handler i aktier, der går opad. Så. Konklusionen på vores elbils eventyr var, nej. Så har vi Carnival Corporation. Det er cruise lines, resorts og hoteller. Det er de har også haft egentlig et fint 2023, så er det en god vækst her også, temmelig parabolic eller parabolisk, og sælger nu af. Vi kan også se på det generelle amerikanske marked, hvis det er svært at tale af, at der har været den her meget store vækst, og så skal det sælge af. Det var det, vi talte om, da vi snakkede om spare tidligere. Vi ligger i en supportzone her, det er en supportzone her. Og har lukket gapet helt herovre fra maj 22 alt. Skal vi ned og lige interagere lidt med 100 MA, før vi skal videre op? Det kunne godt være, det er helt sikkert her, der er den næste supportzone hernede. Og lad os lige argumentere for, hvorfor det er det. Jamen, vi har toppen herovre til venstre, hen over hovedet på mig, og så har vi ellers bunden af det her lys, eller toppen på det her gap faktisk, og bunden af det her lys her. Og så integrerer vi med 100 MA der. Så jeg tænker, der er måske en mulighed for at købe op i Carnival Cruise Lines, Carnival Corporation, som også er Cruise Lines, når vi kommer herned. Men lige nu, der tænker jeg, lad os lige have hands off, risk off, markedet ser lidt bearish. Okay, husk at gå over på vores Facebook-side og følg os der. Husk at gå ind og trykke like og abonnere hernede, for så bliver jeg så glad. Og du må også rigtig gerne gøre, som dem, der har gjort i dag, op til i dag. Skrive, hvilken aktie du gerne vil have, jeg kigger på til næste gang.
Husk på, om onsdagen, der kigger jeg på nordiske aktier, og om lørdagen her i dag, der kigger jeg på primært amerikanske aktier, men også kinesere og andet, der bliver handlet på det amerikanske marked. Så sådan må det være. Husk også at gå over på hjemmesiden, klik dig ind, meld dig til vores gratis begynderkursus. Det er vores 5. eller 6. af slagsen, og det er altid super hyggeligt at interagere med jer derude, for lov til at læse noget af alt det her tekniske analyse af på jer, og det koster dig lige præcis ingenting. Okay, pas på dine penge. Vi ses.